kom alle sammen. Vi vil gerne åbne pladsen her lige om et øjeblik, og så kommer der en nedtælling, og først så vil Allan, som har Langelands Festival lige, byde jer specielt velkommen her til FN Skolekab og Rundkab. Giv jer alle sammen en kæmpe hånd! Tak skal du have. Jamen igen i år, rigtig hjertelig velkommen, og hvor er det fedt, I gider at komme ned og hjælpe os med at lave en fest. Er I klar til det? Ja. Ah, det var ikke ret tydeligt det der. Kan I så vågne op? Er vi klar til at rykke ind? Ja. Godt. Jamen jeg glæder mig til at lave en fest sammen med jer, og det skal blive selvfølgelig vores fest. Så vi er klar til at give den gas, hvis I er. Kan vi få en gang nedtælling? Velkommen til. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Fordi jeg var light skin Obama 4 dage i træk, så blev jeg nødt til at komme mig. Leveren den havde lært allerede i corona. Witch doctor, give us the magic words. All right. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, ting, wanna, wanna, bing, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, ting, wanna, wanna, bang, bang.